Sådan er det bare. I Albertslund Kommune, syd for Roskildevej, ligger der 2 skoler. Den ene hedder Vridsløse Lille Skole. Flid bag af vejen står der over døren på Vridsløse Lille Skoles ældste bygning. Denne bygning er bygget i 1921, men Vridsløse Lille Skole blev indviet allerede så tidligt som i 1872 på en adresse lige på den anden side af Roskildevej. Vridsløse Lille Skole er en folkeskole for vores lokalområde. I alt har vi godt 410 elever og omkring 80 medarbejdere. Indskolingen består af børnene fra børnehaveklassen til 3. klasse. Indskolingshusene og SFO'en deler bygninger. Pædagogerne fra SFO'en deltager også i skolen, hvor de cirka 3 lektioner per uge er knyttet til en årgang. Ved I, hvad det her er? Det er også lidt svært at tage. Nej, det er ikke godt nok, det her. Det er ikke. Udover skole tilbyder Vridsløse Lille Skole også pasning i de 2 SFO-afdelinger, Drivhuset og Regnbuen. Børnene kan tilbydes SFO-plads til maj måned i 4. klasse. Herefter er der klubtilbud i nærområdet. SFO'en har en bred vifte af tilbud. Nogle er årstidsbestemt, og andre opstår spontant eller planlægges til en speciel lejlighed. SFO'en tilbyder lektiecafé til børn med særlige behov for støtte til lektier. SFO'en holder åben på skolefridage. En gang om året deltager skole og SFO i børnefestugen. Denne gang holdes den i Vikingelandsbyen ved Risby. I folkeskoleafdelingen har vi et antal specialklasser for børn med generelle indlæringsvanskeligheder. Skolen er samtidig skole for ca. 40 børn inden for autismespektret. Disse børn kommer fra Albertslund og kommuner i omegnen af Albertslund. Vi skal prøve det med en citron. Ja, og så ser vi. Nogle gange ved jeg godt, så lykkes vores forsøg ikke. Men der er 6 citroner. Vridsløse Lille Skole er kendetegnet med gode fysiske rammer. Ikke mindst har vi nogle rigtig gode faglokaler. På Vridsløse Lille Skole sætter vi fagligheden meget højt, fordi vi ved, at gode kundskaber er afgørende for de muligheder, eleven har, når det går ud af skolen. Det målrettede faglige arbejde starter allerede i børnehaveklassen og udvikles løbende gennem hele skoleforløbet. For at barnet kan få mest muligt ud af sin skolegang, er det afgørende, at der er et godt samarbejde mellem skole og hjem. Skolen planlægger og gennemfører undervisning, der passer til det enkelte barn. Det er så forældrenes opgave at skabe tid og rammer i en travl hverdag til hjemme at følge op på skolearbejdet. Lærerne hjælper til med råd og vejledning til dette arbejde ved forældremøder og skolehjemsamtaler. Kan I huske det? I skal alle sammen op og stå bag stolen, jo.
Skolebiblioteket er et kapitel for sig. Biblioteket holder åbent det meste af skoletiden, med mulighed for, at elever, lærere og besøgende kan få hjælp til deres informationssøgning, lån af bøger eller bare at læse dagens avis. Hver onsdag i vinterhalvåret holder biblioteket åbent til kl. 19. Her tilbydes lektiehjælp, adgang til computere eller blot en mulighed for stille og roligt at hygge sig med kammeraterne. Vridsøse Lille Skoles skoledistrikt er kendetegnet ved en unik byplan. Velplanlagte boligområder, fuldstændig adskillelse mellem hårde og bløde trafikanter og store grønne områder. Få andre steder har på samme tid så store bymæssige kvaliteter, så meget nærhed til storbyen og så fin natur lige uden for døren. Til glæde for alle vores elever.